Vi skal lave en DNA-sekventering, fordi at vi vil finde en bestemt rækkefølge af baser på en DNA-streng. Og vi laver så en Sanger-sekventering, som bygger på, at de deoxynukleotider, som er en slags falske nukleotider, som mangler et oxygenatom, og sådan, derfor kan der så ikke bindes flere nukleotider til dem. Så når man har tilsat en deoxynukleotid, så kan ens DNA-streng ikke blive længere efter sådan en. Skal faktisk det der billede? Og vores metode, den er sådan, at først så opvarmes det, sådan så at hydrogenatomerne brydes, og strengene deler sig i to. Og herefter så tilsættes en primer, og den binder så foran det stykke, vi gerne vil undersøge. Okay, og vi har så 4 glas, hvor til hver glas der tilsættes DNA-polymerase og så frie nukleotider. Nej, som man kan se på billedet, der har vi 4 forskellige glas, og sådan, der bliver tilsat polymerase og frie nukleotider i alle 4 glas. Og så i de hver enkelte glas, der tilsætter man så deoxynukleotider. I etteren, der bliver der tilsat deoxyguanin, og i toeren, der bliver der tilsat deoxyadenin, i treeren deoxytymin, og i fireren deoxycytosin. Hvor vi kan se, vi kan så aflæse vores stykker. Ja, hvor vi kan se, hvordan DNA-strengen kommer til at se ud. Så de største DNA-stykker vil ligge tættest, og de mindste vil ligge længst væk, fordi at der er mindre modstand. Og da vi ved, hvad for nogle deoxynukleotider vi har puttet i hver glas, kan vi jo så vide, at eller man kan se, at i glas nummer 2, der er det adenin, eller en deoxyadenin, vi har lagt i, så derfor må det første, ligesom, altså den korteste DNA, det er jo i adenin, derfor må den første base være A. Den næste, det er så G, det er den næstkorteste, altså der hvor DNA-strengen er stoppet næst hurtigst, eller hvad man kan sige. Så bogstav eller base 2 er G, base 3 er C, base 4 er A igen, base 5 er T, og base 6 er T. Så nu har vi fundet vores rækkefølge. Basesekvens.